Jeg hedder Viggo, jeg er 17 år, jeg bor ude i Albertslund. Og jeg går i skole, går på Risløskolen. Og så har jeg en klike, jeg går sammen med. Når jeg kommer hjem fra skolen, så har jeg en klub, vi gerne kommer over i, ikke? Altså, jeg kommer hjem fra skole, der kommer måske hjem 11-tiden, ikke? Går jeg lige hjem og får noget at spise sådan lidt. Tager lige stille og roligt bad efter skoletiden. Og så møder vi nogle af kammeraterne, nogle af dem, der måske ikke lige har på arbejde den dag. Nu er også for tiden svært at finde arbejde, ikke? Og så futter vi herover, og så sidder vi lige ude for en butik der, for et par stille og rolige genstande der. Og så er der også tit folk, der siger til os, kan I så lige smutte afsted der, fordi her må I ikke se. Nu har vi haft meget brød med den købmand, vi sidder og drikker udenfor, ikke? Han vil ikke have, at vi sidder og drikker det. Så vores bænker, dem vi plejer at sidde på, de bliver fjernet. Og så er jeg både lavet vagt mig inde, godt herude. Hver fredag kommer en vagt, og så ser vi, om vi drikker sådan noget derude. Og det bliver der også sådan, nu har jeg hørt noget ude i byen, der kommer politi på herude. Der er mange voksne, der synes, at I provokerer dem så kolossalt, når I færdes ude. Gør I det med vilje? Nej, det tror jeg ikke, vi gør. Altså, fordi der er der mange voksne, der både kører på stierne og mig. Altså, nu har vi sti sådan noget, vi kan køre på, ikke? Eller vi må jo ikke køre på, men vi gør det alligevel, ikke? Fordi vi sparer tid, så mange af dem, de kører ulovligt, ikke? Så det er meget at spare sig, i stedet for at få en bøde. Men I har mulighed for at holde knallerten i orden og sådan noget der. Hvorfor er den så ulovlig? Fordi man kan lide fart. Hvilke andre ting gør I, som kunne tænkes at provokere voksne mennesker? Jeg tror bare det, at man er i klik, det provokerer voksne. Der er mange voksne, der ikke tør komme hen og sige noget, men så lige snart de møder en alene, ikke? Så tør de så godt gå ind og give en skidevalg. Det samme gælder politiet, har du fortalt mig tidligere. Ja, det er, altså kører man på knaller på med læderjakke på, ikke? Så er man en værkab, men kører man stille og roligt med en vinjakke eller sådan en trøje der, så er der helt andre regler, der spiller ind. Men der kan jo altså opstå slagsmål, når I sådan står en stor gruppe, og folk må gå udenom jer. Ja, altså, det er jo bare dumt, de folk, der går udenom os. Hvorfor skulle de ikke kunne gå lige ud, som vi gør, ikke? Men de siger, I er aggressive, I ser voldsomme ud, og så bliver de bange for jer og går i en stor bue. Jeg synes ikke, vi ser mere voldsomme ud end andre. Det synes jeg ikke. Jeg synes, at så kan jeg bare sige, fra min synspunkt, ikke? Så synes jeg, at Flipper, de ser da også voldsomme ud, når der kommer sådan store organer der, ikke? Dengang jeg skulle finde frem til en mini-rocker, der var ungdomslederne slet ikke i tvivl om, at det skulle være dig. Hvor kan det være, at du er blevet leder for gruppen? Det ved jeg ikke. Det må være deres indstilling over for mig. Det er, hvordan de synes, jeg er. Men hvad er det, I er fælles om i gruppen? Har I sådan en fælles mening eller en fælles politik, I kører? Ja, det har vi faktisk. Vi har altså det. Nu kender jeg en. Hans forældre kunne ikke få hjælp til noget. Ikke? Og så, når man kommer, så man skulle måske op på kontor, eller det der røghus deroppe, og så får ordnet noget. Ikke? Og så får man så at vide, at de kan ikke få hjælp, men så kommer der sådan en møgbeskidt Flipper, ikke? Som så godt kan få hjælp, ikke? Jeg synes, det er meget dårligt, og de kan jo godt arbejde, så kan de bare lade være med at begynde på sådan noget, ikke? Du bruger jo også selv en masse penge, det må du jo gøre til øl og knaller og til at gå ud og feste for. Hvor får du de penge fra? Ja, jeg tjener dem. Eller også låner mine forældre, ikke? Men jeg bliver nødt til at betale dem tilbage, der er ikke noget der. Hvad tjener du penge ved? Ja, jeg har noget rengøring ude i Glostrup. Hvad skulle der til for, at du skiftede over og blev Flipper? Jeg tror slet ikke, jeg vil skifte. Det tror jeg faktisk ikke, jeg vil. Du bliver som rocker? Ja, det gør jeg. Men du virker ikke selv så overvældende hård, altså. Man hører jo altid, at rockere, det er sådan nogle hårde gutter, der er let ved at slå på tæven. Nej, det er folk selv, der gør så det, vi er, ikke? Har du bestemt dig til, om du vil være militærnægter, eller du vil være soldat?
Ej, jeg vil godt være, altså komme ind for militæret, men jeg kunne også godt tænke mig så komme ned til Indien eller sådan noget, så lave et hjælpearbejde. Det kunne jeg faktisk bedre tænke mig, end at komme ind for militæret. Hvad er Viggo, piger? Er det bare en slags tilbehør til knallerten, eller hvordan ser du på piger? Nej, det er ligesom med andre folk, ikke? Altså, man kan finde sådan en pige, man kan lide, ikke? Og så hjælpes man med, både tykt og tyndt. Hvordan ser en rockerpige ud, Lykke? En rockerpige, det er jo nok en, som der render rundt i nogenlunde samme tøj, som drengen render rundt i. Men det kan også godt være forskelligt fra pige til pige. Kommer også an på, hvad pigen kan lide at gå i. Hvad kan du selv bedst lide? Jeg kan bedst lide at gå i sådan nogenlunde ordentligt tøj. Er du så ikke mere disker? Og det er jeg måske nok, men jeg føler det ikke selv sådan. Jeg føler mig bare bedst tilpasset i den slags tøj, jeg går i. Men hvorfor går du mest sammen med rockerne? Ja, det ved jeg sådan set ikke, fordi det er nok fordi, jeg kommer sammen med Viggo, og så han går sammen med rockerne. Og automatisk kommer jeg også til at gå sammen med dem. Hvis nu tænker sig, at det er skrækkeligt, at Viggo gik over og blev for eksempel flipper, hvad vil du så gøre? Så vil jeg følge efter ham. Fordi jeg holder jo godt nok af ham, ikke? Så vil jeg absolut også følge efter ham så. Drengene har deres knaller der. Det er sådan en slags symbol på deres styrke. Hvad har piger? Ja, de har vel både drengene og knaller den så. Som de kan vise frem. Ja, faktisk. Du skal bruge en del penge til påklædning og til at leve for. Hvor skaffer du der pengene fra? Jeg skaffer dem hjem fra min mor af. Selvom hun tjener godt nok ikke mange penge, men altså. Hun har jo også nogen. Føler du så ikke, at du nasser lidt på hende? På en måde gør jeg jo en gang imellem, men altså. Hun skal jo også klæde mig på og få mig til at gå i ordentligt tøj, ikke? Knallerten, det er sådan et symbol på magt. Man skal have sådan en for at være med i gruppen, skal man ikke? Ja, det ved jeg så. For at kunne køre sammen med de andre, skal man nok have en knaller. Medmindre man kan få lejlighed til at se bag på en af de andre. Så hvad bruger man sin knaller til? Køre på. Køre rundt på ture og sådan noget. Hvor kører man hen? Rundt i Albertslund, sådan forskellige steder og kigger på ting og sådan noget. Det er, hvor du kører hen. Du kører også til skole. Nej, gør jeg ikke. Hvem har betalt din knallert? Det er min mor. Men hvis en dreng ikke har nogen knallert, kan han så være med i en rockergruppe? Ja, det kan jeg da. Jeg har da ikke nogen. Jeg har da aldrig haft nogen. Så jeg går lige så meget sammen med Viggo og dem, ikke? Så vil jeg have en motorcykel, når jeg fylder det der. Cykler jeg på arbejde og sådan. Det har været det samme. Det er meget ofte, at man ser, at I kommer kørende på en ret voldsom måde, sådan lidt ud over de almindelige færdselsregler. Hvorfor kører man voldsomt? Det er, hvis man har fået noget at drikke og sådan noget, ikke sådan? Hvor meget drikker I? Ikke ret meget. Nej, det er ikke så slemt. Hvor meget ryger du ned på sådan en festaften? Måske en af 15 eller sådan noget. Og så også noget andet godt. Det kommer an på, hvem man er, ikke? Hvor meget der ryger ned. Hvorfor er det nødvendigt med alle de bajere, inden I går i gang? Så det er det altid været. Vi har altid drukket bare. Det gør vi. Det kommer jeg op gerne i stemningen. Og sådan. Ja, sådan der fredag der, så får du hele armen. Drikker du også, Helle? Nej. Ja, måske en gang imellem. Hvad med Bibse? Vil det ikke være altså når du ikke kører rundt på jeres knaller, der så støjer I meget? Er det for at provokere de voksne, eller for at irritere de voksne mennesker? Det lyder godt. Det tror jeg ikke, det er. Selvom jeg ikke er knærer. Det er ikke derfor, det tror jeg ikke. Hvorfor er det så? Hvis den ikke kan køre, så bliver jeg nødt til at kaste. Ja, der skal være fart på, ikke, når vi skal have stykker, ikke? Der er hej vilde dyr, ikke? Det er jo ikke for at genere de voksne. Det er det slet ikke. Det er helt afgjort. Er hurtigere sted. Synes I, det er skægt, når der opstår slagsmål en gang imellem? Ja, måske. Det er spændende i hvert fald. Hvordan opstår de slagsmål? Ja, er det noget, man får noget at drikke der, så lige pludselig så? Ja, så er der bare nogen, der skal røvfuld og sådan noget. Er I med over i satellitten? Ja, herovre der er vi ikke så meget velkommen. Det er bordene og sådan. Vi laver gerne for meget larm, ikke, når vi er her. Ikke om hverdagen, der er vi, når vi er ædru, så der er vi jo flinke nok. Men så vil I ikke have flippernes billeder på væggene mere, I vil lave den om, så det bliver Ja. Og hvad skal der så være derovre? Ja, vi skal først have det ølsalg, jo, ikke? Så skal vi jo have et gulvtæppe og sådan.
Og så Helt over, ja. at man kan danse og sådan noget, og et sted, hvor man kan hygge sig. Sådan stille og roligt. Og hvis der så kommer nogle flipper og vil være med, hvad gør man så? Det bliver det smidt ud, det er ikke sikkert. Ja. Hey, hvad er I i gang med? Hvad er I gør? Hvorfor maler I de der billeder over? Jo, vi vil ikke have det mere. Hvem har lavet dem? Det har nogen, der har boet her før. Og hvem var det? Ja, det har været sådan nogle... Ja, man kan sige flæber en art. Nu har vi bare fået det, så vil vi gerne have malet det over. Jamen herregud, det har taget mange timer at lave det der. Ja, men altså, vi synes bare, vi vil have vores egen. Det skal sikkert være værksted, det her, jo. Til knallert og motorcykler. Og hvem har sagt, I må lave det der? Ja, vi har fået huset af kommunen. Hvad koster sådan et hus, ved du det? Nej, jeg ved det ikke sådan cirka. Hvad vil du skyde på, sådan en enfamilies hus koster? Ja, det er sådan... der er en... Nå, men I har altså fået det foræret, I må være her indtil vi har bare fået det foræret, og de tog det andet fra os, så har vi bare fået det her, så skal vi male det. Ja. Og nu er vi gået godt i gang. Men hvem havde det før, sagde du? Det her er sådan nogle slags flæber en art, der på has og sprøjter det. Ja, hvad lavede de hernede? De her i værksted og sådan lidt af hver, ikke? Har du været her, mens flipperne var her? Jeg var over en gang og købe øl. Sådan stille og roligt, så skyndte vi at gå ind, ja. Ellers ikke? Nej, ellers ikke har jeg ikke været over. Viggo, synes du ikke, det er synd at male det over? Ja, det kommer an på, altså, det er også hvilken indstilling man har, ikke? Nu synes vi bare, at vi skal have vores eget, ikke? Og nu har de haft deres eget, hvad der har været malet på og sådan noget, ikke? Og nu vi vil have noget andet på, ikke? Hvad synes du egentlig om flipper? Ja, hvad synes jeg om den? Der er mange, de er meget flinke og sådan noget, ikke? Men så er der også den der sociale næse og sådan noget, ikke? Det bryder jeg mig ikke så meget om. Men hvad er forskellen på jer og flipperne? Ja, forskellen, det er vel, altså en rigtig god gammel flipper, ikke? Det er sådan en, du vil gå hen og købe has og tage sprøjte og sådan noget, ikke? Og så næser han på samfundet, gå hen og få socialhjælp og sådan noget. Og det er ikke lige vores store nummer. Men hvad gør rockerne så? Ja, vi kører vores bajer, og du ved, vi holder os stille og roligt, så skal have vores bajer, så du ved, vi vil gerne have et stille og roligt sted, hvor vi sidder og drikker. Du vil ikke sætte om, så du rød ned i prisen, hva'? Det er med mig da også nok, når vi har fået gulvtæp. 700! Ja, hvad koster et gulvtæp, tror du? Ja, men vi har sgu da gulvtæp på. Skal du ikke sætte om? Du tænker jo. Der er 60 kvadratmeter deroppe, og det er sgu da nok derind til. Nej, det er ikke nok. Det er lamper, mand. Hvad er det, skal lave en lampe deroppe? Det skal ikke sige, det er inviteret. Det er sgu da nok til de to her. Det kan da ikke hjemme nu. Nej, for helvede. Tænk dig nu lige om, ikke? Ja, for fanden, der er 60 kvadratmeter derovre, mand. Skal til gangen. Tove, skal til kælderen. Skal han stå på langs? Ja, men 60 kvadratmeter, mand, det er sgu da nok dertil. Og hertil. Nå, ja, men vi skal også have til gangen. Det kan sgu da komme i anden række. Hvad? Det må komme i anden række, Dennis. Der er ikke 68 kvadratmeter her. Der er 40. Og vi kan både have til gangen og til værelsen. De to værelser. Ja, vi skal også have til kælderen. Nej, vi skal da ikke have kælderen. Hvor tit kommer vi dernede? Hvor tit kommer vi dernede? Hvor tjek derovre. Gangen, det må komme i anden række. Ja. Og så lørdag, der har jeg også noget arbejde oppe i noget, der hedder Kernen. Det er en ungdomsklub, hvor der bliver holdt diskoteksaften. Og det er altså uden spiritus og sådan noget, ikke? Og der er så knallervagt op, og passer på knallerten og sådan noget. Og også passer på, at der ikke kommer fulde mennesker sådan noget ind. Så lige sige til dem, kan du ikke lige smutte hjem og så sove den en times tid, så bliver frisk igen. Summer night in
Hvorfor går I i sådan noget fint tøj med gabardinebukser og ensfarvede skjorter og veste? Det er sjovere ikke at ligne alle de andre. Men så kommer I altså i en anden gruppe. Kalder I jer selv for disker, eller hvordan er det? Det er vist forkert. Jeg synes, det er meget dårligt, at man inddeler folk i forskellige grupper, som rocker, flipper og disser. Går det tøj, man bedst selv kan lide at gå i. Hvad for en slags dreng kan du bedst lide, Berit? Sådan en, der går i sådan noget tøj, det. Kalder I jer selv for diskere? Playboy. Det vil du måske gerne være. Men hvad er der fælles for jeres gruppe? Altså fælles for rockerne er jo deres knallerter, og det at de holder sammen i flok og kører rundt. Hvad er fælles for jer? Vi går på diskoteker og sådan noget, går lide musik og går lige være med på moden og sådan noget. Men det, der holder jer sammen, det er altså diskoteksballerne. Ja, det er det. Hvor ofte ses I? Hver weekend. Hvordan opfatter I piger? Er piger sådan nærmest en slags tilbehør? Eller? Ja, det er det. Det synes Per? Ja, det synes jeg. Ja, føler I også bare, at I bare er sådan nogen, der hænger på, Gitte? Ej, det ved jeg ikke rigtigt. Det ved, som man tager det. Man hører, at den grove vold, den stiger hele tiden. Altså folk, der bliver slået ned og forulæmpet. Hvordan stiller I jer til sådan noget? Det er jo ikke kun, hvad det hedder læderjakken. Det er jo lige så meget, som du siger, disserne. De slås jo lige så meget som de andre. På grund af piger, for eksempel. De andre, det er måske mere på grund af øl. Hvor stort er jeres ølforbrug? Ja, det er hos os er det meget stort, jo. Det vi godt lide øl, og drikker altid øl, inden vi går på diskotek. Hvor meget ryger der ned? Der ryger 6-7 stykker, inden vi tager afsted. Og så er vi lige stemme. Ja, så ryger det ikke. Og det er vodka måske. 20 sidste, de kommer hen ad aften. Hvad sagde du? Jeg siger, de 20 sidste, de kommer hen ad aften. Ja, så må man være høj i hvert fald, når man er færdig med det. Så kan man lige klare den, ja. Har I deltaget i nogle former for slagsmål med de andre grupper? Ja, det sker indimellem. Der sker det. Hvem er voldsomst? Er det rockerne? Er det flipperne eller diskerne, der er de værste, de voldsomste? Og rockerne må nok være de værste. Ja. Og kigger man forkert på dem, så risikerer man at komme hjem med en flad næse. Er det noget, du har prøvet? Hvad? Dog ikke. Jeg har prøvet altså at slåskamp, men ikke med sådan en af den type der. Men jeg kender lidt til sådan, der er jo noget heroppe. Ikke? Det er ikke, hvad det hedder. Vi har sådan et land, hvor der kommer de fleste deroppe. Der skal man passe lidt på, hvis man kigger forkert på de forskellige personer. I øjeblikket kører I næsten på knaller der alle sammen. Stræber I efter noget smartere at køre på eller i? Ja, vi har jo bil nogle af os. Det har vi. Og det er sgu bedre end at køre på knaller og motorcykler. Man kan køre ud om aftenen og køre hjem. Bliver det også til en sportsvogn en gang? Det kan godt ske. Det kan pigerne også godt lide. Hvordan adskiller flipperne sig fra rockerne? De kan ikke lide at slå. De adskiller sig nok på den måde, at de har lidt langt hår, og går i måske, nogen går i særpræget tøj og lapper på bukserne måske. Og sådan noget. Nu siger Sanne, at I ikke nær så voldsomme. Jeg synes, at rockerne er voldsomme. Ja, meget. Især når de er flokke. Hvis man har dem enkeltvis, så er de ikke mange af dem. Men når de er i flok, så er det. Hvis rockerne de går ud og slås for eksempel, ikke? Og i flok, så er det nok fordi de fleste de har drukket og fulde og opstemt og synes, at de kan klare en helvedes masse og sådan noget. Drikker I spiritus? Ja, gang imellem der. Det hænder vel gang imellem. Hvor meget ryger der ned? Det ved jeg ikke. Til man føler man, at man er i godt humør. Har det godt med sig selv. Mere eller behersker sig selv. Hvad bliver det i antal genstande? Sådan? Almindelig pilsner, så bliver det mellem 15 stykker. 15 stykker? 10-15 stykker. Der. På hvor lang tid? En aften. Vi har snakket med rockerne, og de siger, at flipperne de ryger hash og shit, og at de også er til at tage noget speed. Er det rigtigt? Ja, det er det vel. Det kan man ikke benægte, har man prøvet. Hvor meget bruges der sådan noget i jeres kreds? Det er meget forskelligt. Der er nogen, der kun ryger en gang om ugen, en gang om måneden, ikke? Og så er der andre, der ryger hver dag. Flere gange om dagen. Det må jo koste noget. Hvor får I pengene fra til alle de ting? Røger. De tjener med det gør vi også. Hvad laver du? Jeg er i børnehave.
Og de fleste af jer går i skole. Hvad laver du, Max? Jeg skal også starte en børnehave til først. Er der en tendens til, at de, der er flippere nu her som 16-årige, de også enten vil være noget med fritid og børn, eller de vil læse, og rockerne skal til at være arbejdere? Der er nok noget med, at flipper, de hellere vil arbejde med mennesker. Det er også noget, det tror jeg også, det er noget med, at rockerne, de kan lide at slå, ikke? Altså, de er flipperne fysisk overlegne, ikke? Og derfor så skal de også ud og bruge deres kræfter, ikke? At flipperne, de er sådan mere stille og rolige, ikke? Altså, de kan bedre lide noget med, hvor man bare sidder og snakker, ikke? Har I bestemt jer til, der er drenge i hvert fald, om I vil være soldater eller militærnægter? Jeg skal i hvert fald ikke være Det var altså 4 ud af 4, som sagde, at de skulle i hvert fald ikke være soldater. Piger, hvordan ser man på dem? Er det sådan nærmest en slags tilbehør eller påhæng til drenge? Ja, det er det i hvert fald ikke. Det er noget, man kan lige holde fast på, ikke? Altså, det er ikke noget, man sådan bare går med en aften eller noget, vel? Det synes jeg i hvert fald ikke. Men Gitte, hvis nu Niels pludselig finder på, at nu vil han ikke være flipper mere, nu går han over i den hårde række og bliver rocker. Følger du så med, eller hvad gør du? Nej, det gør jeg ikke. Jeg bliver, hvor jeg er. Og nu må jeg også lige sige, 4 år siden, der var jeg selv rocker, ikke? Men altså, det forlod jeg, fordi det var i hvert fald ikke. Det kunne jeg ikke lide. Det eneste, der gik ud på, det var at køre rundt på knaller der og smadre de forskellige diskoteker og sådan noget, ikke? Det var ikke særlig skægt. Hvad synes I om flippere? Ja, det er helvedes til, synes jeg sgu. Hvad gør flipperne galt, Frank? Ja, først synes jeg, det er forkert at ryge has og sådan noget, ikke? De fleste af dem, de nasser jo samfundet og sådan noget. Jo, jeg synes altså, synes ikke, de skulle ødelægge deres liv på den måde. Jo, selvfølgelig der er nogle flipper, der arbejder, ikke? Men så er der også mange, der simpelthen tjusker med skatteborgernes penge. Ja, ikke? Og det er der ikke en grund til, fordi alle kan arbejde, ikke? Jeg tager lige meget. Ja, selvfølgelig invaliderer sådan noget, ikke? Det er fuldstændig okay, ikke? Og de skal også have mulighed for at kan få deres hjælp, ikke? Og jeg synes, det er ondt, der er den hjælp, men bare ikke, når de så begynder med nej, jamen, jeg kan ikke arbejde, ikke? Og det er dem selv, der har gjort sådan, at de ikke kan arbejde, ikke? Hvis de endelig ikke kan. Det er faktisk deres egen skyld.